Og jeg skal lige lære at begrave, og jeg ved, at jeg lige skal og det er Nu må det være de voksne, der skal have en tur. Skal du holde den her, når jeg skal have en tur? Jamen, skal du ikke med at have en tur? Nej, jeg har... Der var vi en tur.